fedt at være i gang, og det var en fed oplevelse ude i Royal Arena, hvor der var masser af rød-hvide farver, og vi fik heldigvis også leveret en god præstation ind på banen, som gjorde, at vi fik kørt en sikker sejr i hus. Chile, de mistede måske modet lidt og prøvede at spare lidt kræfter til nogle af de andre kampe, hvor de har en større chance. Vi var en del af en stor fest ude i Royal Arena, og der må man sige, at vi fik leveret en rigtig god vare sammen med tilskuerne, så det var rigtig fedt at være med til. Vi har før spillet i boksen, hvor der har været utrolig stor opbakning, og det skal vi nok få den her gang også, og så må vi håbe på, at vi kan levere et godt spil ind på banen. Men det bliver en helt anden fysik, vi kommer til at møde her fremover. Det starter allerede, når man går ind på banen. Man får gåsehud, og når man står udenfor og hører nationalsangen, alle der synger med, det var en fantastisk fed fornemmelse. Jeg glæder mig til, at nu går vi i gang i boksen, og heldigvis er det ikke kun en enkelt kamp, vi skal spille, men der er mange kampe at se frem til, så jeg glæder mig, og det tror jeg også fansene gør.